Bum bum. Nu bliver det vildt. Hej folkens. Jeg hedder Mike. Panda Mike. Og i dag skal vi spille på Freeville. Det er jul. Det er december. Det er den 5. tror jeg. Cirka. Det er den 5. Og det bliver bare vildt. Lad os se. Lad os tage noget GPB. Og jeg håber det kan gå okay. Jeg håber det står. Det går godt. Jeg kan mærke det. Lad os se. Og det er bare hyggeligt. Det er december. Snart jul. Og det bliver fandme fejt. Lidt. Og ja. Jeg har ikke så ret meget at sige. End hvis jeg flækker dem. Det er nok heller ikke komme til at gå godt. Da jeg ikke er så stærk som dem. Det kan jeg også godt mærke, jeg ikke er. Nej, nu skal du ikke slå mig. Nå. Ja. Det gik også rigtig godt. Hvad? Nå. Lad os bare prøve igen. EP'en så ser vi i beskrivelsen, men da det er Danmarks største, så regner jeg med, at folk kan godt finde ud af. Ja, de kender forhåbentlig godt selv. Ja. Hvis I ser mig herinde, sig hej. Alle kender mig. Hvis I vil finde mig, så er det Skype. Der er jeg mest. Men ja. Gå væk, gå væk. Nej. Hvorfor? Det var 10. Der er ikke noget at have med end et 10. Ja. Ja. Det er første video. Det er også en vigtig detalje, åbenbart. Ja. Jeg håber, I tager godt imod den. Giv respons, subscribe, like, kommenter. Og så bliver jeg flægt imens. Og det gør ondt på mig, men det gør ikke ondt på jer, og hvis I gør det der. Like og subscribe. Det gør ikke lige så som det gør på mig. For satan, væk. Nej, nu skal der skal... Kender I den der følelse af, hvor jeg bare bliver flægt helt vildt? Den er ikke god. Jeg føler mig lidt rigt nu. Ja. Men sådan er det jo. Jo nok. Ja, det bliver bare... Jeg ved ikke om det bliver en serie. Hvis I tager godt imod det, bliver jeg kæmpe på en serie, hvor det bliver flægt rigtig hårdt. Så hvis I vil se mig blive flægt hårdt i engelsk, så burde I subscribe. Eller skriv i hvert fald lige, hvad I gerne vil se. Så vil jeg nok optage det, hvis I kan lide det. For satan! Jeg fik i mindst en. Vigtigt. Har jeg kørt det der? Nej. Ja. Lad os prøve noget. Og håbe på ikke at dø den her gang. Nu siger jeg, vi dør så hårdt. Hvorfor jeg har lagt mærke til, at alle YouTubere de siger vi. Det er jo kun en der spiller. Det er sådan noget jeg har misforstået. Jeg siger ikke, det ikke er bare mig der er totalt fucked up, men altså. Kom ikke, gå væk, han er ikke engang god. Det er det værste af det. Det er det helt. Okay, han gør ondt. Meget ondt. Ja. Ja. Han gør meget ondt. Det føles sgu ikke så rart. Nå. Nu vil jeg prøve at se og finde ud af, hvordan fanden jeg tager af her. Hvad jeg skal trykke på. Så. Hvad laver jeg? Ja, jeg vil sige farvel. Og tak af. Og nu kan I sidde og se på mig, der prøver at afslutte den her video, når jeg er død. Altså lige om lidt. Lige om lidt. Han er ikke bedre. Han er god. Okay, jeg er død. Wow, ja. Nå, I må have det godt. Til vi ses en anden dag. Og husk nu, like, subscribe, kommenter hvad jeg kan gøre bedre. Og håber lyd, alt det der. Okay? Ja. Så I må have det godt til vi ses igen. Hej hej.